Hej alle sammen, velkommen til den her video. Klokken er lige nu 19.04, det vil så sige klokken er 7. Og jeg står lige ude i min have, fordi jeg skal ride kæphest. Det er den her kanal handler om. Jeg har sådan en hestekanal, som lige kan sættes op her. Men jeg skal ride på Bliss i dag. Sådan her. Ja, hun skal snart flytte hår, fordi det tager, når man rider. Det, ja. Jeg er ikke så professionel til at ride, men jeg er lidt bedre end alle andre. Ej, det er sjovt. Men vi skal lave lidt dressur, hyggeridning, ride lidt på marken, tur. Inden bare lidt hvert. I hvert fald dressur. Jeg tænker, at jeg vil skride varm på marken. Jeg har sådan en lille mark derude, og det gør smukt. Lige derude. Men ja, så der har jeg tænkt mig at skride varm, og så også lidt herinde på Bliss. Så ja, lad os starte med at hoppe op. Nu er jeg hoppet op på Bliss, og vi er lige i gang med at skride ud på marken. Ja, det bliver ikke den længste ridetur ever, men det er fordi jeg skal ud og ride på The Real Horse senere. Så yes. Så er vi kommet ud på marken, mig og Bliss. Og yes, vi skrider dejligt varm her på marken. Så skal vi nok også trave en lille bitte smule på marken. Så ja, ja, vi skrider lidt rundt. Skrider vi. Vi har skridtet i 5-10 minutter nu. Og vi har skridtet en hel runde, og vi sådan lige kommer derovre, så vi sådan har gået nok en kvart runde. Så ja, jeg tænker, at jeg skal trave lidt lige om lidt. Ja, så det gør jeg. I vil lige komme med på det trav her. Vi vender lige her en gang. Okay. Jeg tror lige, jeg zoomer lidt ud, så kan I se den her. Flot. Ej, nu skal jeg se noget sjovt. Nu fik jeg skridtet og travet lidt på marken, og nu går mig og Bliss hen på den rigtige ridebane. Jeg har lige løbet. Men ja, der går vi hen nu, og så laver vi lidt dressur der. Så yes. Jeg vil så se det cuteste ever. Jeg kan nok ikke se så meget lige nu. Men ja. Lige nu er jeg på springbanen. Jeg roder som springbane. Og nu går jeg lige hen på dressur. Det er lige her. Den er ikke lige så stor. Den virker. Her kan I se banen. Så vi begynder lige at skridte lidt, og så skal vi trave lige om lidt. Så vi begynder nu. Der er lidt rigtig dressur.
det er gået mega godt. Jeg laver lidt changementer. Og lidt andet, jeg ikke lige, hvad det hedder. Det er ude bakke og sådan lidt, men ja. Nu vil jeg lige prøve noget sjovt her til sidst, men jeg går ned den anden ende. Og så galopperer vi bare tilbage. Så vi prøver lige. Vi skridter derned, fordi ja. I need you, oh God, don't take these beautiful things that I've got. Please stay. I want you, I need you, oh God, don't take these beautiful things that I've got. Fuck. Hvor hurtigt. Okay, hold da kæft. Ja, jeg tænker lige at slutte i dag med noget trav og nogle bumme. Så ja. Gør lige sådan her, og så kommer der bumme op. Ja. Sådan. Jeg ved ikke, om I kan se dem. De ligger lige her. Ja, så jeg vil lige prøve at springe over dem. Jeg vil i hvert fald travle lidt over dem. Okay? Fik vi sprunget lidt, men ja, nu fik vi gjort det. Og det er mega flot, men nu vil jeg gerne slutte af, fordi hun har været så dygtig i dag. Hun var lidt bange for de her bumme. Jeg ved ikke lige, men det har man lov til. Og nu vil jeg bare slutte lidt af på springbanen, så ja. Yes, jeg begynder lige så stille. Og skrider. Eller skrider af. Nu har vi skridt af. Hun var virkelig dum her til sidst. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Hun var sådan lidt sjov. Ja, men hun var mega dygtig i dag, og jeg tror bare, at vi har skrevet af her, fordi vi ikke risikerer alt muligt, når hvis vi skal skrive af på vejen. Hun er så frisk. Jeg er også glad, men det er du altid ikke også spist. Ja, der er mange, der spørger, hvorfor. Det er der faktisk egentlig ikke. Hvad er det, jeg siger? Jeg ved det ikke, men nu fik vi endelig. Okay, slet det klip. Cut.
Okay, nu fik vi skridtet af, og det gik mega godt. Så ja. Vi elsker der dressur. Hun kan ikke springe. Eller det kan hun godt, men det er ikke særlig godt. Jeg vil gerne demonstrere det en dag for jer. Jeg kan prøve måske at vise klip fra en anden dag, som vi kan sætte ind her, hvor jeg prøver at springe på hende. Hej alle sammen, jeg vil gerne lige demonstrere. Jeg skulle prøve at springe på Bliss her, som jeg havde lovet. Men hun er altså virkelig ikke særlig god, så det kan jeg jo så lige se lige om lidt. Så startede med at stoppe helt vildt, og vi prøvede et par gange, og hun blev bare ved med at stoppe på den der måde, efter jeg havde filmet det her klip. Men vi tog det lille spring, jeg ved ikke om I kan se det, men det står bagved, og så ville vi lige prøve bare at springe det. Ja, det så lidt klodset ud, men hun gjorde det, og så der hun ikke til sidst, men ja, jeg vil ikke lige prøve at springe så højt på